Den der bold ligger perfekt. Frem mod Sanchez. Skal tredje gang af Lynch gang. Nu spiller han videre 1-0. Så enkelt kan det gøres. Og den her gang var der i hvert fald en misforståelse. Ingvarsen scorer sit fjerde mål i den her sæson. Vi skal allerførst rose den bold ned mod Sanchez. Den er god. Og her, han har altså ikke kunne afslutte ordentligt et par gange. Så i stedet for så vælger han selvfølgelig den løsning, som er den mest perfekte løsning. Nu er der klokkelse her. Benny Olsen. Maxø. Med en frelsende fod der. Ja, de løser ned der. Det er altså et modstød. Alla Duncan. 1-1. Fortjent, må man sige. De har lagt et fysisk meget voldsomt pres. Mange vil lade ud af sådan, at man tager indkastet med den aflevering der. Det er jo farten, der gør det. For første gang, som rigtig vinder han en hovedstødsduel. Mod Maxø. Primært fordi han kommer foran ham. Noget af det, Duncan er allerbedste. Det er at time sine hovedstød. Han bliver det ud af skruet, derfor Daniel Olsen, der tager for højre, og ikke Juleskov den her gang. Det er godt, og det er rigtig godt, og det er Duncan, og det er allerbedste her. 2-1. Den gyldne pande har slået til igen. Han er ikke, fordi han er 2 meter høj, Duncan, men han springer op. Prøv at se, han hænger deroppe før tid. Han hænger deroppe før sin modstander. Prøv at se, det er det eneste mand, du kan se. Så er også lige tilføjet. Nej! Ja, det var så, ja, vi behøver næsten ikke sige, hvem der er den der, vel? Det gider vi ikke sige. Det gider vi ikke, det ved folk godt. Og det er et skud, der havner ind i kassen. Juleskov med et debutmål. De kunne ikke bruge det i Brøndby, men jeg har en fornemmelse af, at AGF fans lige nu godt kan bruge. Men det er altså ikke tilfældet, at Juleskov han ligger i returområdet. Sparker egentlig lidt i jorden, måske ikke det helt optimale træf, men han har en god venstrefod. Og den der Runarsson kan ikke se den i første omgang, og så tror jeg også, at den streger for en mand på vejen. Jeg var altså Martin Spilmann, meget, meget begejstret fans bag dig. Prøv lige at beskrive, hvad det betyder for jer at få den her sejr. Det betyder så meget. Altså, vi spillede så godt i Aalborg, og 2,5 minutter afgør, at vi ikke får 3 point der. Og vi spiller en forfærdelig kamp mod Brøndby og får en røvfuld. Det her, det var hvad vi havde brug for, og var fuldt fortjent. Men hvad der sker med jer? For I ser måske lidt matte ud i første halvleg, men alligevel så kommer I ud med fornyet energi. Hvad der sker i omgangen? Det er en rigtig god halv time, og så stopper vi med det, vi er gode til. Og vi har fået advarsel om, hvor hurtigt han er, og vi må ikke blive spillet indenom. Vi fortæller om det igen i pausen, og så går vi ud og starter forfra og spiller kampen som 0-0. Og så med den fanskare dernede, og vores kære kaptajn inde i feltet, så kan det ikke gå galt. Både AGF og Horsens vendte truende nederlag til sejr, og så vandt Brøndby topopgøret mod AaB i Aalborg for første gang i 6 år. Det betyder, at Brøndby indtager førstepladsen sammen med FC København, mens Randers spiller lige efter. Oprykkerne fra Horsens, der nåede overraskende indtager en plads i medaljeslutspillet, får besøg af FC København på søndag. Se det opgør direkte på TV3 Plus og Viaplay fra kl. 17.00. Det var alt for denne omgang af Rundt om Runden. Se med igen i næste uge, hvor vi igen giver dig det komplette overblik over Alka Superligaen.